Hej og velkommen til. Denne her gang der vil jeg vise dig, hvordan du bruger Finder-programmet til at navigere rundt i filer og mapper. Og Finder-vinduet, det har vi hernede i hjørnet med det lille glade ansigt på. Den klikker jeg på en gang. Og så kan du se, så får vi Finder-programmet frem. Og herovre i venstre side, der har vi vores forskellige genveje til vores yndlingsmapper. Skrivebord, billede, musik, film osv. Og der er også forskellige måder, vi kan få det vist på. Lige nu der er det vist med ikoner. Der er også en her, hvor vi kan få det vist som en liste. Og på en anden måde. Og den måde, der hedder Coverflow. Det her Coverflow, det synes jeg ikke er så brugbart, men det er mægtigt flot at se på. Men jeg kan godt lide den her helt almindelige ikonvisning. Og hvis vi prøver at kigge hernede i min filmmappe, så kan du se, der er jeg ved et uheld kommet til at gemme nogle Word-dokumenter og nogle fotos. Og Word-dokumenter og fotos, det skal jeg selvfølgelig ikke bo nede i filmmappen. Dem vil vi gerne have kopieret ind i det rigtige dokument- og billedmapper. Og der skal vi lige bruge et ekstra Finder-vindue. Og så vil det jo være oplagt at gå ned på Finder-ikonet hernede i dokken, og så klikke en gang til. Men du kan se, der sker ikke rigtig noget. Så vi er nødt til at tage det første vindue, og så går vi op i arkivmenuen heroppe i toppen af skærmen. Og så kan vi vælge den, der hedder Nyt Finder-vindue. Og du kan se, der er også en tastaturgenvej, der hedder Command N, altså N for Nyt vindue. Jeg klikker på den nu. Og så kan du se, vupti, så får vi Finder-vindue nummer 2. Og herovre i Finder-vindue nummer 2, der finder vi jo så de rigtige mapper. Så vi kan starte med at tage vores dokumentmappe, fordi der vil vi godt have de her Word-dokumenter lagt ind. Så jeg klikker herovre i Dokumenter. Den var der. Og så kan vi lige lave en ny mappe og lægge dem ind i. Så jeg højreklikker herude i det hvide sted. Og så får vi sådan en kontekstmenu frem. Og så siger jeg Ny mappe. Og så kan vi give den et navn. Word-dokumenter. Sådan. Og så kan vi klikke os ind på den. Sådan, og den er helt tom, fordi vi har lige lavet den. Og så går vi tilbage til Finder-vindue nummer 1, og så markerer vi vores Word-dokumenter. Sådan der. Og så holder vi musetasten nede på en af dem, og så hiver vi dem over i det nye vindue og giver slip. Sådan. Nu kan du se, nu er de flyttet fra det ene vindue til det andet, og nu lægger de det rigtige sted. Og vi kan gøre det samme med de her 7 fotos. Så over i vindue nummer 2, der går jeg ind i billedmappen. Den har vi der, og så kan vi lave en ny mappe. Den kan vi kalde Fotos. August 2014. Sådan. Og vi dobbeltklikker på den for at gå ind i den. Sådan. Og så er det tilbage til vindue nummer 1. Og så markerer vi alle billederne. Sådan. Og så trækker vi dem over i den rigtige mappe. Sådan gør du det. På den her måde, der har vi altså flyttet filerne. Hvis du hellere vil kopiere filerne, det vil sige beholde dem i den gamle mappe, samtidig med at du kopierer dem over i den nye mappe, så er der en anden funktion. Vi kan tage et af billederne. Vi kan tage den her, der hedder Aarhus 9. Hvis vi nu gerne vil kopiere den, i stedet for at flytte den, så kan du markere det, du vil have kopieret. Nu kan vi tage de her 3 filer, og så højre klikker du. Altså klik med den anden museknap, end vi er vant til, den der sidder til højre på musen. Og så får du menuen frem, og så vælger du den, der hedder Kopier 3 emner. Og så går vi et andet sted hen, hvor vi gerne vil have filerne kopieret hen. Det kan være hernede i min data harddisk. Der, og så kan vi lige lave en ny mappe. Vi kan bare kalde den ekstra filer. Sådan. Og så går vi ind i den med dobbeltklik. Og du kan huske før, der havde vi markeret filerne, højreklikket og sagt kopiere. Og så herovre, hvor vi gerne vil have en kopi af dem, der højreklikker vi i det tomme sted. Og så vælger vi den, der hedder Sæt 3 emner ind. Sådan. Nu har vi ikke flyttet dem, nu har vi kopieret dem i stedet for. Du kan se, at de ligger i begge mapper. Så sådan flytter og kopierer du filer. Den her mappe, der hedder ekstra filer, den går jeg lige tilbage til, og så putter jeg den i papirkurven, fordi den skal vi ikke gemme. Sådan. Så det var lidt om, hvordan du bruger Finderen til at navigere rundt i filer og mapper, og hvordan du kopierer og flytter filer. Tak fordi du kiggede med.